think it's an absolutely horrible thing that's happened to her. I honestly can't believe that people in this world can be that cruel, and I don't know how they can consider themselves human beings. Excuse my language, but whoever was bullying her are wankers. Jizzy, yeah. You bullies that bullied her, fucked in the head, tell you now. Shouldn't be doing it. Nobody helped her. And the thing is, she didn't kill herself. It's our fault. Hun fortæller i videoen, hvordan hun tidligere havde forsøgt at begå selvmord ved at drikke blegemiddel. Efterfølgende bliver der lagt billeder af blegemiddel op på hendes Facebook-side og opfordringer til, at hun burde forsøge igen. The one good thing that is going to come out of this is her mom has said, share the video. Let kids see what it's like to be victimized. Amanda Todds video er blevet set på YouTube mere end 6 millioner gange. 16-årige Fie Laursen har i årevis været udsat for mobning både på nettet og på skolen. Og ligesom Amanda Todd valgte Fie Laursen at fortælle sin historie på YouTube på nettet. 16-årige Fie Laursen kigger på den video, som hun har lagt på YouTube. En video, der beskriver hendes liv med mobning. Og den vælger så at kalde min ærlighed, fordi det var min ærlighed, som der ikke var så mange, der kendte til. Jeg var virkelig ked af det der. Og jeg tænkte bare, hvad gør jeg? Målet med den video, at de skulle stoppe. Lige siden 6. klasse er Fie Laursen blevet mobbet. Og da hun selv begyndte at blogge på nettet, har mobningen på de sociale medier taget til. Eksemplerne er mange. Det er det så en video, som en pige har lavet, en slags parodi af min video. En lidt mere ond video imod mig. I går var jeg i Zoologisk Have. Der så jeg en abe, som lignede Fie Laursen. Det er en side, de har lavet, der hedder For alle os, der er trætte, Fie Laursen. Og så er der en, der skrevet, oh my god, hun udstråler jo bare, hun er en luder. Og det er jo ikke sådan, det skal se ud. Men ja, jeg bliver sådan lidt... Og den digitale mobning forfølger hende også i den virkelige verden. For eksempel, når hun er i byen. Så kom der en dreng over, som havde fulgt efter mig en hel aften. Og han kunne ligesom ikke forstå, at jeg sagde, lad mig være, gå væk. Og så sagde han også, at han ville smadre mig, og så stod han mig meget stille og roligt i maven, men det var stadig, jeg blev virkelig bange, og jeg rystede, og jeg græd. Men på trods af truslerne mener hendes familie ikke, at hun skal stoppe med at blogge på nettet. Det er fordi, vi synes, hun er rigtig god til det, og den er positiv, og derfor skal hun have lov til at fortsætte. Fie Laursen har også læst om den kanadiske pige Amanda Todd, der efter massiv mobning tog sit eget liv. Jeg har også selv haft de tanker, men så tanken om, at man vil efterlade sin familie, og man bare efterlader dem med en sorg, det kan man ikke. Så, men man har selv haft tankerne. Har du nogensinde gjort noget ved det? Måske. God aften, Fie Laursen, og tak fordi du også har lyst til at være med her i 19-nyhederne. Prøv en gang at fortælle mig, hvorfor tror du selv, at andre unge i den grad har kastet sig over dig på nettet? Jeg tror, at de unge har kastet sig over mig, fordi at jeg vælger at fortælle om min mobbehistorie på YouTube, og det er der nogen, der vil mene er meget opmærksomhedskrævende og medlidenhedssøgende, og et eller andet sted så er det også medlidenhedssøgende, fordi et eller andet sted, der har man brug for, det er et råb om hjælp, så et eller andet sted, der havde man brug for, at der var nogen, der sagde, at man var god nok, og det var der så. Jeg ved, at du er blevet mobbet både i skolen og også på nettet. Hvad er forskellen egentlig på at få en sms med noget mobning eller på Facebook og så i skolen? Jeg synes, at forskellen er, at på nettet, der gør det måske ikke lige så meget ondt, fordi der kan man bare lige trykke det ned. Men i virkeligheden kan du ikke rigtig komme væk fra det, så hvis du møder en i byen, så kan du ikke bare gå væk fra personen, så er du låst. Hvad kunne et eksempel være på noget af det, der har gjort dig ked af det? På nettet, eller? Nej, ja, på nettet, tænker jeg. Det er for eksempel, hvis der er nogen, der skriver noget om min familie, så kan jeg godt... Den gør ondt. Men dem, der så skriver til dig, er det nogen, du kender? Er det dine venner, eller er det folk, du ikke aner, hvem er? Nej, jeg aner ikke, hvem de er. Altså, i starten, der var det jo dem fra min by, men de har ligesom fået en dårlig smag i munden og sagt undskyld.
Så nu er det folk, jeg slet ikke kender. Men Fie, jeg tænker på, når nu det her det foregår på nettet, altså vi hører din far sige, at han synes, det er okay, du bliver ved med at blogge, men hvorfor ikke bare lukke det hele ned? Så vil det ikke være så offentligt det hele, og så vil du vel i virkeligheden slippe for det hele, eller hvad? Ja, men jeg har endelig fundet en ting, som jeg er god til, så jeg har ikke tænkt mig at lukke det ned, og jeg vil hellere vinde kampen, end at lade hatersne vinde, så jeg bliver ved, fordi der er også nogen, der kan lide det, jeg laver. Så. Er der et godt råd, du kan give til andre, som oplever det her med mobning på nettet? Ja, jeg synes helt klart, at det er i hvert fald at tale med sine forældre, og jeg ved godt, det kan være rigtig svært at sige til sine forældre, mor og far, jeg bliver mobbet, men et eller andet sted, så hjælper det, fordi jeg havde i flere år ikke snakket med mine forældre, og der endelig tog skridtet, fordi det blev for meget, der reddede rent faktisk mit liv. Så. Fie, tusind tak, fordi du havde lyst til at styrke til at fortælle din historie her i 19-nyhederne, og held og lykke. Problemet med mobning på internettet og mobiltelefon sms er stort også her i Danmark. En undersøgelse blandt børn i EU viste sidste år, at danske børn er dem, der faktisk er mest på nettet, og at de oplever relativt meget mobning. På nyhedernes hjemmeside tv2.dk kan man finde en række gode råd til, hvordan man kan håndtere mobning på nettet. Andreas, en vejrudsigt, tak.